På tredje års drej, Lasse Bækkelund ankom, Premier League Tots ankom, og det er Rewards tid, og jeg har hedder Guido og fandt dig igennem de to sidste år. Så Bruno han ankommer i dag. Rashford. Der er ikke nogen tvivl. Okay, Rashford kommer også. Det bliver en god dag. Sådan er jeg. Vi er inde på min account, og så tager vi begge account bagefter, og der er link til... Hvornår kommer din ud? I morgen, tror jeg. Okay, så uploader vi nok cirka samtidig. Ja. Så ja, der er link til hans rewards video i beskrivelsen, hvor vi også får noget godt forhåbentlig de tre, der er på skærmen der. Vi claimer, og vi er klar til at se... Skal du gå åbne din SBC-pakke først? Åh, det burde jeg nok. Det for i forhold til dublet player picks. Ja. Mm. Big brain, der ikke tænkt om. Jeg fik lidt. Vi har gode FIFA, eller hvad? Det er lidt coins. Og dem her, dem gemmer vi. Det er PL Touch, I kender spillerne. Ikke så meget der. 600.000, jeg er fuld rig. Og... Åh, nu kan jeg ikke. Nu kan jeg ikke. Nej. Det var hjernebrudt fra din side. Nej. Men det gode er, at de her, de er røde, og den er blå, så de registrerer sig ikke som samme kort. Det er stadig træls, det er... at vælge mellem Bruno og Kevin De Bruyne. Hvorfor stoppede du mig ikke noget før? Det er din video. Det er ikke... Ej, hvor er det gratis. Det er ikke min skyld, det her. Okay, så tager du også to af playerpicsene. Ja, det skal nok være godt. Jeg er jo maskinen til playerpicsene. Det er du jo tydeligvis. Altså, hvem vil du helst have? Er det Rashford? Ja, jeg vil allerhelst tage Rashford. Okay. Og så Bruno, og så sådan. Okay, det er jo nogle sindssyge forhold. Altså, jeg giver dig noget sjov her. Ederson kommer nok et par gange, tænker jeg. Det er løgn! Det er løgn! Og du sagde, du ikke kunne slå de sidste to år. Og så får du ham. Suchek. Fuldstændig vanvittig kort. Det er sygt, det der. Hvad nu? Det er sygt. Ja, Suchek. Prøv at se. Hulli gang. Rigtig høj. 3-3. Ganske fint. Åh, jeg ved, hvor du hader mig lige nu. Jeg ved jeg har brugt Rashford i weekenden. Han er god. Hvad er det, han koster? Jamen, han koster 3,1 mil. Er hvad? Ja, det gør han. Er han stadig over 3 mil? Det er han. Også der Fofana. Jeg kunne også lade være. Ja, skal jeg tage ham? Du skal bare tage ham. Yes. Jeg er ikke så god. Er jeg på den rigtige? Ja. Okay. Rashford. Du sagde, du var så god til playerpicks. Ja. Hvem var det mere, du ville have, sagde du? Bruno? Det er jo et grønt link til ham. Ja, det er et grønt link, jeg kunne bruge. Ham får du her. Værsgo. Er du sikker på det? Nej. Okay. Ederson. Jeg blev lige glad, da jeg så 94. Er det bare at tage Ederson? For jeg tænker, Suchek får jeg nok ikke min garanteret alligevel. Suchek er en maskine, dog. Jeg tror, Suchek er maskine. Men jo, Ederson, det... Bare tage ham. Keller ville have valgt Gündogan, kan jeg fortælle. Det fortalte han tog hjem, at det var den bedste spiller i hele verden. Okay. Ja. Nå, nu så udløb mit held, så ærgerligt, vi ikke tog min account først igen. Jeg synes altid, vi tager din account først, hvor der så er vanvittig luck, så kommer vi over på min, så sådan lidt. Nej, men det er jo fordi, at der er vanvittig held hjemme hos mig. Og vi har altid åbnet. Vi har ikke været her før. Nej. Det er et nyt hjem. Ja, det vil sige, du har ikke åbnet her før. Nej. Og det kommer du til nu. Okay. Ja. Ej, hvor er jeg? Det er altså 3 års regn nu. Jeg er inde på holdet. Ja, det kan der komme til. Ja, det. Ej, det kan godt nok erstatte den 1. Det finder ud af. Må ikke, det går. Det går nok. Den 1. Ja, vi... Noget lignende. Hold op. Vi tager den bror. Cancelo. Og Vardy. Ej, Cancelo, det er sindssygt. Er du sunshine, også... nogle player picks? Også fordi Cancelo, han er sådan... Måske han... en af de bedste på holdet i forhold til hans position. Virkelig. Fuldstændig. Han er sådan altså, absurd god. Er du... Higashi er jo også tidligere Premier League spiller. West Brom? Yep. Ja, tænker jeg nok. Cancelo, velkommen til. Jamie, du må... Ja. Jamie Vardys foot birthday kort er alligevel bedre. Ja, jeg skal ikke rende rundt med 3-3 meter angreb. Så ikke når jeg har Rashford op. Nej. Cancelo, det er nok potentielt en af de bedste højrebacks. Det er crazy. Jeg kunne bede om, at du har du en lille et right. Du er så heldig. Jeg er så latterlig. Men du får samlet effekt som mig, gør du ikke? 3 styks med 5. Og ved du, hvem der kommer frem der? Suchek også er en fra Saudi-Arabien. Altså, det kan ikke være anderledes. Det der, det... Nej. Ej, hvor er det hjerne? Og bare i den første. Og du blev næsten glad bare, da du så, hvem var det, der kom frem ud over Rashford. Jeg ved det ikke. Det var der, der var sådan, ja, og så kom man. What? Jeg synes, jeg tror faktisk, det var Ederson. Det var sådan, højt rating. Ederson, kom nu. Okay, der ligger hvad? Der ligger playerpicks for... Der er næsten 4 mil, I guess. Ja, det gør det. Ja, okay. Ja, nice. Det var en fin start. Nå, vil du så lige tage den garanteret? Ellers så vil jeg se dit hold først. Vil du se mit hold først? Ja, fordi jeg skal lige se, hvad du har brug for. I forhold til Rashford og sådan noget, du ved. Ja, altså jeg skal sælge hele holdet. Okay. Det der kan sælges. Okay. Så det er ingenting, kan jeg se. Ja, jo. Det er ikke særlig meget i hvert fald. Han, Tagliafico, Alaba, Mukiele, Klostermann, Aarons og Buendia. De kan sælges. Du er blevet en 5-diff mand, kan jeg se. Nej, selvfølgelig er ikke det. Jo, det er. Alaba, han kører defensivt. Det tæller, når man starter. Nej, det kan du ikke. Plus, skriv lige ned i kommentarfeltet, om I ikke synes, JK er en 5-diff mand, fordi han starter i 5-diff. Det synes jeg. Det er jo ikke sådan, det fungerer. Jo, det synes jeg. Nej, jeg tænker på kemi. Nå, okay. Lige grønt link der til Rashford. Kom nu. Du skal ikke sige... Vil du ikke hellere have Bruno? Det er sådan en anden god Rashford, jeg har bagget.
Jo, jeg, men han er også låst. Ja. Og han gik for halvanden vild på det tidspunkt. Jeg er derfor. Ja. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal få Rashford ind. Du vil, have, du vil gerne have Luke Shaw, faktisk. Han er sådan decent. Som ved, Altså, det er hyperlængeligt. Hvorfor var det, ja, hvorfor var det ikke fik ham i Playpix? Jamen, det er fordi, han er faktisk koster noget. Nå nej, så skulle du så skulle ja, det er rigtigt. Men du får ham i den gang. Okay. Så det holdet, og det kommer til at se anderledes ud. Nej, hvis du får Rashford i den gang, så bliver jeg Nej, det vil jeg ikke kunne. Det vil jeg ikke kunne. Så bliver jeg så his. Ja, kan du ikke lige... Er det mig, der skal åbne den? Så tager du til elitepakken i hvert fald. Ja, ja, og så tager vi... vi skal også have Rivals jo. Det er jo det helt spændende. Og det siger jeg ikke kun, fordi vi har skåret 10 min. Kom nu, Jesper Bækkelund. Bare start på den her. Og så tager vi det dårligt bagefter. Og hvis jeg får Suchek eller Ederson, så er du garanteret en spiller til over 400k på din. Det er sådan, det fungerer. Ikke Rashford. Ikke Rashford. Oj. Nej, det er simpelthen... Ej, jeg tænkte lige Bruno. Åh, det er løgn. Hvorfor er jeg så heldig? Og jeg sidder bare herovre. Jeg kan ikke gøre noget. Hvad er det her? Det er en ond verden. Skal vi gå over på min, inden vi åbner din literpak? Fordi ellers så er der ikke noget held tilbage, tror jeg. Det er jo ikke heldigt. Nej, sådan 50-50. Åh, det vil sige, jeg skal legit indsende... Ja, jeg skal indsende den i en SPC. Jamen, så du hvem, der kom ud i går? Nej. Jeg har også glemt, hvem der. Nå, det var Thielemann, det tror jeg. Det er Thielemann, sgu da. Hvorfor? Det er jo bare Ruben Dias i det mindste. Så der var... Jamen, altså... Ja, eller undskyld, Bruno. Undskyld, ja. Det er min. Det kan jeg godt se. Nå, så er noget Rivals. Ja, er det rang 1, eller hvad? Er vi på grind? Jeg tror det selv. Er vi på... Nej, vi er ikke på rang 2. Nej, den er 3'eren. Vi skal have content. 3'eren. 4 megapakker med sjældne kål. Det er jo content, det der. Jeg hader de pakker. De er så dårlige. 55 købings. Ja, man får ikke noget. Bare vent og se. Ja, okay, nu har jeg tænkt. Har du været her før? Nu ved vi godt, hvad der sker. Okay, du åbner den første. Okay. Hov. Okay, omvendt psykologi. Jeg kan lide det. Jeg tror, du får en touch fra Saudi Arabien. Det tror jeg også. Jeg får en 85. Nej. Oj, det er var det Walker? Auba! Skam. Med det. Sidigo. Jeg ved det ikke. Kanskje jeg sagde det. Sindssygt. Ja. Auba kunne have været lunt. Altså, det er jo faktisk ikke i sådan en låst pakke, der er det ikke dårligt at få en 86 ind på. Nej, overhovedet ikke. Det kan jo også et eller andet. Og så lige 83. Ja. Så. Sagde du ikke, det var dårligt, de her packs? Du blæst Ronaldo? Ja, okay. Jeg har ikke Ronaldo. De er dårlige for mig. Nå. Hvis det tæller. Fik en Sarki. Altså, du ved godt, du har et langt bedre hold end mig lige nu. Har jeg det? Ja. Bare det, at du har Rashford. Nå, ja, okay. Jeg har jo solgt og købt hold så mange gange, at jeg tror, jeg er nede på sådan 5,5 mil. Og købe hold på. Jeg tror... Mit hold ligger også for sådan 2 mil eller sådan noget. Ja, så plus Rashford. Ja. Nå! Og Cancelo. To af dem. Okay. Jeg tænker, i værdi kan jeg sælge for 2 mil. Manolis. Socrates. Hvad mener du? Jeg har ingen anelse med hold. Men min der lige pakker Bruno, så bruger jeg ham nok bare. Så gud, der er en ny squatbilleder ude snart. Eller det ved jeg ikke, laver du det? Nej, jeg har ikke været med. Laver du aldrig squatbilleder? Nogle gange. Harry Maguire. Han fik ikke en touch. Det er ufortjent. Ja. Okay. Ja, han er en god game. Du tager den næste. Eller var der 4? Ja. Big man Maguire. Man like Harry. Jeg har 600k. Men det er jo lige meget. Jeg skal ikke sidde og tænke på holdet nu, før pakken. Jeg får walkouts hele tiden, når det er en team season. Er du klar? Til Portugal. Jeg sagde det jo. Jeg tror måske ikke, han er på Premier League om der. Nej. Al-Hilal. Easy dub. Come on. Al-Dazawi. Kunne du ikke få en, der var hold? Jeg tror faktisk, jeg har ham. Nej, det har jeg ikke. Hvorfor skulle du også have det? Hvorfor skulle jeg have det? Fuldstændig vanvittigt. Ja. Lopez også. Kunne du ikke få en, der var højere rated? Altså, jeg har fået walkout begge 55k-pakker også. Jeg ved ikke, hvad der foregår herovre. Ja. Og Keba, han fik heller ikke tats. Ham har du i forvejen. Ja. Du har jo ikke fået walkout i dine 55k-pakker, så... Så jeg skal faktisk ikke åbne den, det du siger? Jeg synes, du skal åbne den bevis, hvad du kan. Okay. Sådan, fordi jeg ved lige nu, der ser det ud til, at du kommer til at invitere mig herhjemme hver uge med det, vi har gang i. Og det... Ja, yeah. Jeg kan ikke huske, hvad du har fikset. Og jeg synes, du var også heldig, men det var playfix. Jeg var så også heldig playfix den ikke, altså. Du kan ikke engang få en walkout. Okay, skal jeg tage 100k, så tager du tippet season pakken. Nej, omvendt. Nej, jeg tager ikke min egen tippet. Har du set din held? Ja, og det skal jeg gemme lidt af. Jeg har en kæmpe boks derovre, der står, hvor der er nogle gode... Harry Maguire! Come on. Ja, det er rigtigt. Det er selvfølgelig også flabet mig. Kun tænke på mig selv, det kan jeg godt se. Ja, det gør du faktisk lige. Jeg tager 100k. Du ved, der kommer en walkout. Du ved, der kommer en team of season. Det er Saudi-Arabien. Bum. Ellers er det et prime moment icon. Det kan du også godt. Okay, er det enten eller? Ja. Sindssygt. Prime moment. Lineker, får du lige en gang til. En gang til. Oj! Ja. Jamen, ja. Du var EA søn. Nå, det er det. Hvem kan det være? Jeg ved det ikke. Sidder du og tænker, nej, meget? Nej, ja. Det gjorde jeg faktisk. Ej, jeg tror faktisk, ham der Romarinho, han går for meget. Gør du ikke det? Jamen, han er baby. Nå. Ja, vi tager en Ederson, det er sådan...
ved ikke, 90-100k eller sådan noget. Pakken burde være tjent hjem. Og Luke Shaw, please Luke Shaw. Ej, Thomas Müller. Double Walker, come on. Ja. Det er helt op på transferlist. Hvordan gør man det? Nej, du bare kæmpe i klubben, det er fint. Okay. Så. Du er seriøst, med alt dit held. Jeg glæder mig til at se det her. Du er bare så selvisk. Det er hvad er den dårligste pakke, man kan få? Det er bare så forberede mig. Suchek, Gündogan og Ederson. Ja, det må det være. Så brasiliansk flag, det vil du ikke se. Nej, det vil jeg meget gerne. Det vil man ikke se i den pakke der. Men Rashford kunne ligge bag Ederson. Ja, ja, men det er jo, det gør han ikke. Nej, det ved jeg ikke. Jeg er også 100 på, at vi ser Ederson igen. Og det er fair nok, men... Han er bare højt rated, så det kan godt være ham, der kommer frem. Ja, det kunne det da. Please, bare lige Egypten. Kevin. Oh my god, hvor er jeg klam! Hvad sker der? Ej, jeg har... Han er høj. Alle andre kan være der. Ja, han er højst rated. Alle andre kan være der. Oh my god. Oh my god. Jeg kan ikke mere. Oh nej. Kevin. Oh nej. Kevin. Jeg ved... Hvis I sidder her sådan søndag eftermiddag og ser den her video, undrer jeg, hvorfor har begge ikke lagt sin video op? Så simpelthen fordi, at alt heldet var opbrugt, og det ikke blev godt nok. Altså, det er jo, jeg vil godt indrømme, at det bliver svært at overgå. Overgå? Du har brugt det alt held. Ja. Alt held. Jeg har bare klemt citronen. Jeg har også bare kigget Twitter hele morgen, der er det også bare held. Jeg beklager. Kevin, som jeg... Nej, jeg fik Aguero sidste år, så vi holder den der trend kørende. Aguero, Van Dijk, Kevin De Bruyne. Bum. Det er vel næsten 96 tre gange streg. Jeg tror også, at der ikke var 96 for to år siden. Det skal nok passe. Det jeg ikke glæder mig til næste år. Det vil jeg ikke vede med, i hvert fald. Nej, okay. Hvad siger vi bagved? Altså, det er vel bare Suchek og Gündo, er det ikke? Nej. Er det ikke det? Jeg tror, der er en Cancelo med. Nej, jeg siger Suchek og Gündo. Det skal ikke være urealistisk. Ederson og Cancelo. Det skal ikke være alt for godt. Ederson og Cancelo. Okay. Callet. Jeg er ligeglad. Ja, må ikke, du godt kan leve med. Ja, jeg tænker, jeg klarer den. Gündogan. Væk med ham. Hvad går de brøgne for? 1,1. Jeg tror, jeg siger 1-1. Ved du hvad, jeg tager lige 100k ekstra på den der. 1-2. Ej, 1-2. Nej. 1-2. Crazy. Let's go, baby. Er det den bedste pakkeåbning i år for dig? Det... Jeg ved godt, du har pakket en barbe som 400 gange. Og Rashford og bare også. Ja, det ved jeg om, den kan jeg ikke rigtig overgå. Nej. Så ja, Kevin. De brøgne. Det kan jeg noget. Rashford. Dobbelt Cancelo. Og jeg har også Cancelo, der havde lige glemt. To gange endda. Hvilket? My walkouts i 3 ud af 3 normale pakker. Du tager den også lige med. Jeg håber ikke, at vi har opbrugt alt heldet, men jeg kan godt se, at mit hold lidt pludselig faktisk kan blive ret godt. Har du tænkt dig at bruge Kevin? Nej. Burde jeg det? Det ved jeg ikke. Det ville da godt være, at du ville det. Næh, jeg tænker bare at bruge Cancelo. Se den derovre. Se den. Ja. Nej. Den er faktisk ret god. Det kan jeg faktisk godt se. Jeg ved ikke, hvordan holdet det skal se ud. Jeg tror ikke, jeg skal spille på den account den her weekend. Hvilket jeg skal du? Nej, det skal jeg ikke. Så må du lige køre 60. Ej, du er syg. Okay, det kan jeg lige bruge min tid på at tænke smid på. Smid et like, hvis du synes, han skal spille 60 kampe. Mere content. Ja, klart. Det kan være. Hvor mange likes skal vi op på, for at det sker? For at spille 60? Jeg kan ikke spille 30 nærmest. 60 kampe, hvor mange likes skal vi op på? 10.000. Nej, 10.000. Jo. Jeg siger 5.000. Så får jeg 5.000. Ja, præcis. Jeg gider sgu da ikke spille 60 kampe. Jeg er jo syg i forvejen. Jeg dør bare så. Ved du hvad? Vi stopper bare her, fordi der er ikke mere, men jeg er også bare spændt på, hvad du har at vide på, så ja, ikke mere. Det gik jo ikke meget mere. Godt, det gik meget godt. Nå, ja, vi nåede til vejs ende på de her okay Elite Rewards. Jeg må sige, jeg er faktisk glad på din vej. Virkelig? Mm. Er det fordi, at du tænker, at god karma kommer videre til dig nu? Nej, jeg synes bare, content, ja. det overgår. Jeg har visa, ikke... Så jeg er glad for, at du får en god video. Men jeg har ikke en titel. Jeg ved, jeg... Du har to. Jeg ved ikke, hvad jeg skal skrive i titlen. Det er... Jeg ved godt, hvad du skriver. For ikke ingen clickbait, det bliver det samme med min Premier League Team of Season Rewards med mig. Det kan jeg godt sige, det kommer ikke til at ske. Nej, det kommer min til at hedde. Jeg lover. Jeg er ikke typen. Okay, fair. Vi har det også på den der video, hvis I kunne lide den, og hvis I begge åbne mine rewards hver uge. Kommer nok ikke til. Så smid et like på videoen. 30.000 likes. Ja. Klar, med mine 10.000, det. Smid et like, og subscribe til begge, der er link i beskrivelsen. Se hans rewards, og ses vi næste gang. Peace.